De højhusbyggeri, vi ser, dukker op rundt omkring i hvert fald de større danske byer, også nogle af de mindre efterhånden, i de her år, de er jo i høj grad, der mangler i høj grad en faglig diskussion omkring dem, vil jeg sige. Jeg synes, de reflekterer i højere grad nogle økonomiske interesser, måske nogle mindre byers ambitioner om at være store byer og som trækker på et eller andet billede af en storby, som måske efter min mening er noget forældet. Den faglige diskussion, vi har haft omkring højhuse, og vi har omkring højhuse, den er nok ikke tilstrækkelig. Det mener jeg ikke, den er. Jeg tror, at det, at vi begynder i de større byers bymidter og bygge højhuse i ret stor stil, hvis man kigger på Aarhus, er der i hvert fald rigtig mange projekter. Det kommer til at ændre byen rigtig meget. Det kommer til at ændre byens byrum, oplevelsen af at gå og være i byen rigtig meget. Det kommer til at ændre byens mikroklima, altså hvordan vind, sol, lysforhold er i byen rigtig meget. Og det er jo sådan noget, der er enormt vigtigt, når man arbejder med byer og bygger byer. Det synes jeg simpelthen, vi diskuterer alt for lidt. Vi diskuterer måske mest det enkelte projekt. Er det for højt? Er det pænt? Er det grimt? Skulle det hellere være gult end blåt? Og så videre. Det er måske det, vi svinger det op til. Men i det hele taget, så diskuterer vi for lidt, hvad det er, at introduktionen af højhuse i sådan i større omfang betyder for byerne. Når man bygger højhuse i eksisterende bymiljøer, så sker der forskellige ting. Der er meget fokus på det overordnede bylandskab. Når man ser bygningen på lang afstand, så bliver det et monument, et højhus, et point de vue. Det er meget sådan, at højhus er diskuteret, og det er også rigtigt nok. Det kan også være rigtig flot at have de der punkter langt væk, men jeg synes, at det, der er endnu vigtigere, det er at kigge på, hvordan det forandrer det, man kalder mikroklimaet og miljøet, måske mere bredt, omkring husene. Det, der sker med højhus specielt, eller nu snakker vi jo i en dansk kontekst, vi har meget vind, og vi har en lav solvinkel langt det meste af året. Den meget vind, den betyder, at højhuse har det med at virkeligheden at fange vinden. Der er noget, der hedder vindnedfald langs facader. De skaber meget store turbulenser, som gør det ubehageligt i virkeligheden at opholde sig ved foden af husene det meste af året i Danmark. Udover det, så er der spørgsmålet om skygge, om solforhold. Her hvor vi sidder nu, det kan man ikke sidde på kamera, vi sidder inde i Stusgade i Aarhus, i nogle gamle købmandsgårde, som er bygget i tre etager. Der er sådan en masse små gårde. Og de her tre etager, det gør dels, at der er sadeltage på tagene, som gør, at vinden bliver brudt og på en måde passerer henover. Samtidig så selv på vinterdage eller tidlige forårsdage for eksempel, så passerer solen, så kan solen faktisk gå ned og varme de her byrummer op. Der er altid et lille hjørne et eller andet sted. Man kan også se det, fordi folk, der kender Aarhus i graven, på den første forårsdag, den første dag, hvor solen kommer frem, der samles folk netop i graven, fordi der er lave huse. Solen kan komme ind i løbet af eftermiddagen. Der står ikke noget stort højhus og skygger, eller hvad hedder det, accelererer vinden, eller skaber store turbulenser. Det gør, at man faktisk kan sidde langs facaderne, selvom det i virkeligheden ikke er værd til at sidde ude. Og det er jo noget af det, man skal tænke på, at det ikke bare handler om en, man kan sige, en lidt overfladisk, måske æstetisk diskussion, hvor man siger, at det kunne da være flot med et hus, og det kunne være med et højt hus, der tegner byens profil på en ny måde, og vi skal også se fremskridtet i øjnene og være moderne. Men det, der er vigtigt for rigtig mange mennesker, er jo i virkeligheden, hvordan det føles, hvordan byen føles, ikke bare hvordan den ser ud. Det er jo det, vi vælger efter. Vi ser jo også de kvarterer, som har den her lave skala, som har igen i Aarhus, som er meget attraktiv, Frederiksberg, Sjællandsgadekvarteret osv., som har den her relativt tæt lave bebyggelse, som gør, at folk faktisk kan få nogle attraktive gårdmiljøer osv. Det er jo det, folk vælger. Det er det, der er de,
det er der, hvor de dyreste ejendomspriser er og så videre. Så det betyder rigtig meget. Altså det der sker, når man introducerer høje huse, specielt i stor stil, det er jo, at man virkelig ændrer byens rum og mikroklimaet. Jeg tror, når man skal bygge mange nye boliger i en by, så skal man kigge på helheden. Problemet med mange byudviklingsprojekter, og derunder også højhusprojekterne, er, at man kigger meget isoleret. Hvordan kan vi optimere lige præcis den her grund? Hvordan kan kommunen eller grundejeren få flest penge i kassen til at bruge til nogle andre projekter? Hvordan kan den, der bygger huset, maksimere sin profit? Men at bygge en by handler om at kigge ud over de enkelte interesser. At bygge en by, det handler om at arbejde med en helhed. Og det skal være en helhed af attraktive bomiljøer, attraktive byrum, attraktive kulturelle tilbud, attraktive opholdssteder, og selvfølgelig også attraktive steder for virksomheder og arbejdspladser. Og der tror jeg, at når man arbejder med meget, meget høje tætheder nogle steder, så kommer man til at ødelægge, så kommer man til at bryde den balance. Hvis vi kigger på i hvert fald på de byer, vi allerede har, og på historiens eksempel, så kan vi se, at de miljøer, både i Aarhus og andre byer i Danmark og i virkeligheden i Europa og verden, som er attraktive, det er byområder, som har en god blanding, og en god blanding mellem åbne områder, mellem grønne områder og bebyggelse, som har godt mikroklima, og en relativ lille skala. Det er den type bydel, som vi normalt gerne vil bosætte os i. Det er den type bydel, når vi er på ferie, vi håber, at vi finder en Airbnb-lejlighed i og så videre. Jeg tror, det er det vi skal prøve at kigge på, altså en form for helhedstænkning.